Optager vi? Ja. Det er faktisk første gang, vi selv skal bruge Go Little Plus, og jeg er mega nervøs, hvad hedder sådan noget. Så start med at gå. Skål, og mega godt gået. Det lykkedes, mand. Det er fandme sejt. Kommer der en fucking konkurrence, som vi skal kæmpe om de samme tal med, mand. Denne serie er sponsoreret af regnskabsprogrammet Economic. Og hvorfor så det? Jo, fordi vi i Go Little, ja faktisk før Go Little overhovedet blev til Go Little, har brugt Economic til at holde styr på noget af det, jeg hader allermest. Nemlig tal og regnskaber. Så på en måde, ja, så er det Economic, der holder både serien her og Go Little oven vande. Og har du din egen virksomhed, hvad enten den er lille, stor eller på vej til at blive stor, ja, så kan du forhåbentlig blive inspireret til fremover at gøre alt det kedelige lidt nemmere. Sådan at du, ligesom mig, kan fokusere på det, der er lidt sjovere end moms og bilag, nemlig at få din virksomhed til at vokse. For det er det, det hele handler om. Og det gør serien her også. Så lad os komme i gang. God fornøjelse. Jeg hedder Morten og har sagt mit gode, faste og vellønnede job op for at starte forfra i en kælder. Jeg har sprunget ud i livet som iværksætter og kæmper nu benhårdt for at forvandle min virksomhed Go Little fra en idé på et stykke papir til en verdensomspændende millionforretning. Du kan følge med helt tæt på og uden filter. Både når det går op det gik skide godt. Og når det går ned. Pisse jeg skal se, hvor stort underskud bliver. For det her er historien om, hvordan det egentlig er at starte sin egen virksomhed. Og du er inviteret med. Altså, jeg aner jo, hvordan det her kamera virker. Kan man gøre sådan noget? Det kan man ikke. Kan man gøre noget, som man kan filme det her? Det kan man gøre. Hey! Første optagelse. Og man skal finde ud af, man skal ikke kigge der, man skal ikke kigge der. Hej. Det er first shot. Det her er Marlene, min hustru. Og Marlene er også en del af Go Little. Hun bestyrer blandt andet Go Littles madplanservice og webshop Mambeno, vores regnskaber og en masse andet. Sammen har vi 2 børn, Sofia på 7 og Emil på 9 år. Og det er en af de største udfordringer ved at være iværksætter, har jeg fundet ud af. At få arbejdslivet og familielivet til at gå op. Og med 2 børn, realkreditlån og en pensionsordning, der snart er brugt på Go Little, ja, så spørger jeg dagligt mig selv, om det nu også er det hele værd, eller om indsatsen er blevet for høj. For vi har kun én chance for at lykkes. Der er legnet op til en helt stor fest. Ja, og nu skal du arbejde lidt på opbygning til klimaks, ikke? Opbygning til klimaks, jo, men der er jo ikke noget klimaks, jo. Men nu er der kommet kamera, rigtig kamera. Hey. Har du taget sminke på? Hvad siger du? Har du sminket dig og pudret næsen? Jeg har sminket op. Nå, det er godt. Som du kan se, er jeg ikke alene på kontoret. Jeg er omgivet af en voksende skare af de bedste mennesker, du kan forestille dig. Med hver deres spidskompetence. Hvad havde du lavet? Jamen, jeg har lavet en kortfilm om lusebekæmpelse. Den skal I se en gang. Det er egentlig mærkeligt, at der ikke er flere, der kender den. Ja. Jeg har været bartender på Tempo Bar i Aalborg. Bartender er måske at sælge den lidt over, hvad det egentlig er. Hvorfor? Jeg har serveret øl. Jeg har lavet en udstilling med ben. Hvad for nogle ben? Det vidste jeg ikke. Egne ben, eller? Simpelthen gipsben. Giftben. Eller dukkeben. Jeg har gået med at søge brudkjoler af flere omgange. Og du har knallerkørekort? Og jeg har klaret kørekort. Det er der sgu ikke mange, der har. Og jeg har startet min karriere i Kvikfoden i Bilka. Hey. Så det er det, jeg kan sige, kan man sige. Ja, selvfølgelig. Og det er så også det giver jo sig selv, det er, at befolkningstætheden er størst. Jakob han sælger. Det er mega sejt. Det vil vi godt lide. Og der er virkelig brug for, at Jakob, Go Little sælger, får solgt noget. Og at vi andre får udviklet noget, han kan sælge. Fordi jeg har lovet vores investorer, der altså har hældt 4 millioner af deres egne penge i min virksomhed, at vi fordobler vores omsætning i år i forhold til sidste år, og samtidig tredobler antallet af månedligt aktive brugere på Go Little Guide,
vores app, der guider til de bedste steder og oplevelser for børn. Og derfor, ja, så arbejder jeg altså også mere, end jeg nogensinde har gjort før. Hvilket har krævet et besøg hos lægen. Jeg har været hos lægen nu. Nå ja, vil du fortælle os, hvad det var? 40.000 km service. Nej, det er bare fordi, jeg skal lige en gang imellem lige tjekkes, at det hele fungerer. Og du ved, når man har startet et nyt jobliv, så skal man lige have tjekket, at kroppen hænger sammen. Ikke? Jeg skulle lige tjekke, om jeg var blevet stresset. Jamen, det er vigtigt. Det skal man helt vigtigt. Ja, så man lige beroliger de gamle. Nej, vi skal lige svare på blodprøven også. Og det er så bare endnu en bekymring ud af mange. For jeg bekymrer mig ret meget. Og noget af det, jeg bekymrer mig mest om, er en af de helt store udfordringer, når man udvikler apps. Nemlig at tjene penge på dem. Fordi det bare er super svært. Og derfor er humøret også højt i kælderen denne formiddag. Det skal fejres, at vi efter måneders udvikling og adskillige søvnløse dage og nætter har lanceret vores første indtægtskilde i Go Little-appen, Go Little Plus, der er en abonnementsbaseret medlemsklub med fordele og rabatter til børnefamilier. Nå, selvfølgelig. Jakob, hvad var vores mål på Plus i forhold til kunder? 18 kunder, Yes. inden vi startede. Ja, og hvor mange endte du med? 32. Sådan der. Ej, hvor er det. Hvad tid var den seneste, vi submittede? Den første, den tror jeg, det var faktisk meget sjovt, for der sad jeg på Tårnby station på vej hjem herfra klokken 3 om natten og submittede. Så kunne jeg trykke kode færdig, sende ind, og så kunne jeg lige tage en time i offentlig transport. Og så ved Tårnby station, så åbnede jeg lige laptoppen og submittede. Det var sejt. Ja. Så det skal vi fandme skål for. Så start med skål for det. Skål, og mega godt gået. Det lykkedes, mand. Det var fandme sejt. Huha. Det var sgu. Det var en hård følelse. Skal vi ikke lave sådan en fælles klinge? Så nu har vi altså en abonnementsmodel i Go Little Guide-appen, der på papiret i hvert fald kan generere indtægter. Og dem har vi brug for. Og spørgsmålet er så, om det virker. For selvom Jakob, vores sælger, har fået flere end 30 partnere med fra begyndelsen, ja, så ved vi jo ikke, hvad der sker, når de bliver mødt af et Go Little Plus-medlem i virkeligheden. Så det er Kode Christian og jeg taget ud for at teste. Og jeg er helt vildt nervøs. Optager vi? Ja. Nå, okay. Det er 2 teenager på tur, og det er fordi, vi er i Rosengårdscenteret i Odense. Og lige der ligger et grønt køkken, og de er med i Go Little Plus. Og det er faktisk første gang, vi skal teste, om det virker, om folk ved, at de ligesom er med, og man kan få rabat og sådan noget. Så det er faktisk første gang, vi selv skal bruge Go Little Plus. Og jeg er mega nervøs, hvad jeg hader sådan noget. Så jeg ved ikke, Christian som filmer, det bliver dig, der bliver nødt til at være ligesom mand med telefonen, ikke? Og så er det noget med at jeg tænker bare at lade den køre, så jeg tager den. Og så går vi ligesom ind, og så holder jeg den aktivt. Jeg ved ikke, tager man bare noget? Ja, der står der. Der står der, sådan, tag en bakke. Bland din favoritsalat. Skal vi have bare en eller hvad? Vi skal i hvert fald skynde os lidt, fordi... Nej, vi skal have 2. Vi skal ikke dele. Det ser sgu meget godt ud. Det ser super lækkert ud. Skal jeg ikke så? Nej, det gør jeg. Men du skal bare ligesom gøre det der. Ja, jeg har sådan en app, der hedder Go Little, hvor jeg synes på 10% rabat. Jeg har det ikke på skærmen nu, men du får bare 15% rabat. 15%? Det er verdensklasse. Det er super godt. 93,5. Ja, tak. det var på problemet. Hvis jeg må bare mobiere med bong også. Ja. Så fik jeg lige 15% der, hva'? Shit, mand. Vi fik 5% over i. Det er da perfekt. Det er da mega sejt. Ja. Ej, jeg kan slet ikke have sådan noget. Det gik skide godt. Jeg bliver topnervøs, mand. Men hun kendte Go Little, men hun har ikke fået det tastet ind i kasseapparatet endnu. Nej. Ej, mand. Prøv at se, og den her skal jeg bruge til regnskabet. Den er krøllet sammen med ren desperation. Ren nerver. Kan du ikke tage den her? Jo, der kan jeg tage den der. Shit, mand. Er du glad? Ja, mega. Ja, jeg var mega glad og lettet. For den første officielle test af Go Littles nye abonnementsmodel, Go Little Plus, var bestået. Og nu kommer den svære opgave så.
at tiltrække både partnere og brugere nok til, at Go Little Plus bliver en succes, og giver værdi til både partnere og brugere, og omsætning til os i Go Little. For selvom vi lige har fået tilført 1 million i ny kapital, har vi for alvor ryggen mod muren. Så vil jeg også, vi har også officielt skole for, at nu er fundingpengene landet på kontoen, og det jeg så bare kan konstatere i det øjeblik, de lander, det er en femtedel af dem havde det ikke igen. Altså det er så sindssygt, altså jeg bliver topstresset af det. Det er så vildt, det der, så står der 1 million, så går der halvanden dag, så står der 850.000, ikke? Det er bare sådan et fuck. Så nu kigger på dig. Og dig, Louise. Ja, vi sælger. Nå noget, altså. Og vi har travlt. Helt lort. Vi har pistravl. Skål! Ej, det bliver godt. Skål! Og så skal vi også fejre faktisk, at vi nu har købt kamera, så nu begynder vi at filme. Ingen ved, hvordan det kommer til at gå. Om vi Alpha Wish kommer til at have det. Så bliver det jo streamet direkte ud på... Og så virker de næste 2 uger har vi kameraer, venner. Det er for Elgigan. Sådan. Ja. Nå, skål og godt gået. Nu skal vi hente nogle guitar. Så godt gået. Godt. Det her det er bare sådan en dag, hvor man har lyst til at råbe noget virkelig grimt, virkelig højt. Det er totalt sådan en dag, som bare er så fucking mega typisk altså. For 5 minutter siden, der havde jeg lyst til at tude. Ja, det har jeg sgu sige stadigvæk, men altså. Det har været en pissegod dag. Vildt god dag. Jeg siger lige pludselig. Så kommer der en besked på Slack fra Christian, som bare skriver, hey, så er der endnu en konkurrent. Prik. Og så sender han mig et link til en ny dansk app, hvor der er nogen, der har lavet sådan, altså fucking 1-til-1 nærmest det, vi gør. Altså ja, nej, det er sgu 1-til-1. Så er der nogle features, som de ikke har med, men alt det, vi har, det har de også. Altså de har med 250.000% sikkerhed sidde med vores app i hånden og ligesom set, hey, det er så sindssygt det der med, det er noget, man ikke selv kan styre. Du kan ikke styre lige pludselig, der er nogen, der laver fuldkommen det samme, som du gør. Andet end at bare kan tænke, fuck, når det sker. Er det så dem, der kommer til at bare dreje halsen om på os, eller hvad? Jeg sgu ikke. Jeg skal ikke helt af mit nervesystem, det kan holde til det. Det var bare ikke lige det, jeg havde brug for lige nu. Altså i forvejen er vi presset på tal og på at nå de mål, vi har lovet investorerne og sådan noget. Så kommer der en fucking konkurrence, som vi skal kæmpe om de samme tal med, mand. Det kan simpelthen ikke overskue, hvordan det skal løse. Det er fuldkommen ligesom at få sådan bare kniv i maven, ikke? Man går fra at være helt sådan, alt er godt, og lige kommer den der besked, så er det bare sådan varme, der bare breder sig fra maven og op i kinderne, og man bliver sådan helt varm og bare tænker, fuck mand, der døde vi. Og som om det ikke var svært nok i forvejen, så blev det lige endnu sværere at nå vores mål og gøre Go Little til en succes. Og presset, ja, det bliver kun større fra nu af. Jeg skal have fundet et nyt kontor, fordi vi ikke længere kan være på det gamle, og det bliver mere udfordrende end som så. Pisseirriterende. Fucking lortestart. Og så begynder jeg at arbejde med at skaffe den der $1 million i investorkapital. Jeg skal pitche for Seed Capital, som er den største sådan, danske venturefond. Og det bringer mig blandt andet til Silicon Valley. So, my name is Morten, and I'm the founder of Go Little. If you want to make it interesting, you should interview me in front of my Cadillac. If it's for a Danish thing. Og du kommer med. Du skal bare abonnere på YouTube-kanalen her. Og måske endda lige smide et thumbs up på videoen, hvis du synes om den. Så får du nemlig automatisk besked, når de næste episoder lander. For nu er vi i gang med billeder på. Og jeg håber, du har lyst til at følge med og lære noget undervejs. Og ikke mindst, dele videoerne med andre, som du mener kan få noget ud af dem. Og husk så, at du altid kan skrive til mig på morten@golittle.dk, hvis du har noget på hjerte. Tak, fordi du så med.